se lige, hvad der lå i kurven, da vi kom i dag fra I tid til blomster. Der står: "Hej, jeg er en ældre kone på 81 år, som elsker at hækle. Jeg synes, det er et rigtig godt, en god idé, I har fået, så her kommer et lille bidrag, Jytte Wurst. Prinsensgade 8 i Brovst." Og så har hun ellers beskrevet alle blomsterne her. En fantasiblomst, og det er også en fantasiblomst, og det er også en fantasiblomst. Så er der en, der skulle forestille en mælkebøtte, og så er der en margarite, og så er der en forglem mig ej her. Altså, det er da glædeligt.